det er Comkeen her, og velkommen til tredje advent i vores lille adventskalender med Comkeen og den mandige elv. Yay! Og hvad skal vi lave i dag, Daniel? Simba er her også. Simba har også. Han vil være her, vi kan ikke, altså han ser noget, han kan ligge på. Han er her, det er dejligt. Ja. Jeg prøver lige. Simba, nu får du lige en pætter. Oh. Prøv på maven. Nej, det skal jeg ikke. Jeg ved godt, hvad der sker, hvis jeg tager maven. Ikke maven. Nej, ikke maven. Puha, nej. Ikke maven. Okay. Men i dag skal vi smage på noget juleslæg. Jeg vil gerne have de der snekugler der. Har du nogen af dem? Ja. Yes, så vil vi gøre det. Dem vil jeg gerne have. Alt andet vil jeg egentlig. Men vi skal også... Prøv at se, kan du se, hvad Simba ligger på her? Ja, Simba, vi skal faktisk bruge de her. Ja. Altså, der er jo... Okay, det bliver meget voldsomt det her, men der er jo to nissehuer. Simba, jeg skal bruge den her. Der er... Her. Ja, det er klokken. Åh, nej. Simba, vi skal bruge dem. Så Simba! Det er lidt fint. Så er det bare mig. Jeg har fin Holger-hugen. Simba. Sådan. Ej, det bliver så varmt det her. Jeg har lavet meget, meget varmt. Se, Simba. Han synes overhovedet, det er spændende. Nej, okay. Okay, vi har gjort det. Fint, så vi julet op. Så vi dulet op. Julet op. Ja. Jeg tænker, jeg holder den her pose her, og så vælger du et eller andet. Du må ikke kigge. Stik du hånden ned. Kom nu, mand. Hvad er det, hvis der er noget, der bider? Ej! Julekuglerne. Okay. Ja. Julekuglerne, det er det bedste. Så dem, vi smager først her. Tag mig lige en smager. Du har også set Simba. Simba er også rimelig game på en smager, tror jeg. Det tror jeg også nok. Men det er nok ikke lige Simba-kuft, det her. Jeg vil gerne snuse til den. Nu bliver jeg lidt med. Okay. Det er de bedste. Har du aldrig fået den før? Jo. Okay. Det er de bedste. Ja, fan. Og de koster sådan... De koster ret meget. Ja, tak. Og man kan kun købe den til jul. Men... Det burde være der helt over, den her. Der er faktisk også nogen til påske. De har ikke sne på. Ja, de er skrald. De er også gode. De er lige der dragé-æg. Ja. Nej. Det her, det er det rigtige. Det er the ones. Okay. Narcipan. Jamen. Kan den godt lide, hva'? Jeg bliver snuset godt i hvert fald. Jamen, ja. Okay. Hvad du skal vurdere den her? Tom snebolde. På en skala fra 1 til 10, det er en klar 10, jeg siger, eller hvad? Ja, det tror jeg. Det her, det er noget af det lækreste stykke, jeg vil spise. Okay. Det fineste er det fineste. Altså, jeg er ikke uenig. Nej. Okay. Så men det hvad vil du give den? Jamen, jeg tror, jeg giver den en god 8. Der skal være plads til, hvis nu kommer en, der bare fejer benene væk. Ikke at den her ikke gør, undskyld. Ikke at den her ikke fejer benene væk under mig. Hvis det nu kommer noget, der fejer benene mere væk under mig. Okay. Jeg giver den en 8. Jeg tror, nu er jeg på spanden, hvis der kommer et eller andet. Lad os prøve at se, hvad du er med. Okay. Næste slik. Ej. En slikkepind. En slikkepind. Han har købt én slikkepind. Hvordan skal vi begge to smage den dag? Simba, kan du lige holde øje med den her? Altså, jeg har jo faktisk... Nå, okay. Har ikke to af dem. Men så slikker vi på hver vores side, eller? Nej, jeg er ikke så meget til det her bolse der. Nej, det er du ikke. Så okay. Det du siger, at du vil gerne smage juletræet. Ja, det er jo også et bolse. Ja, ja. Men hvad for en af det her super helst smag? Juletræet. Juletræet, husk. Fordi jeg ved, hvordan den anden smager. Prøv at markere, at jeg gerne vil have den her åbne, så lægger han kniv med. Skal du bruge kniv? Nej, jeg klarer mig uden. Se! Den er lidt ødelagt. Har du ødelagt den? Den var knækket for. Står du og siger, at jeg skal støvsuge, når vi er færdige med at optage den her video? Nej, kunne jeg aldrig finde på. Okay. Jeg Det er sådan en, man køber i Tivoli eller sådan noget. Ja. Det har jo sådan købt også de der kæmpe sutter. Har du fået det med Tivoli? Ja, har jeg fået det. De der 2 kilos bolsje. Prøv lige at klør en æg en gang. Det er simpelthen, hvad pokker er det, jeg klør der? Altså det er, jeg vil sige, jeg kan godt lide de her. Men det er ligesom dem, jeg spiser, når der ikke er mere svært andet. Ja, jeg vil nok aldrig købe den her, tror jeg. Nej, jeg tror, jeg vil give den, det er ikke fordi den smager dårligt. Nej, den smager godt. Den er udmærket, men jeg tror, jeg vil give den en 2'er. Ja. En 2'er? Jeg vil sige en 2'er. Wow, så hvis 1 det er opkast, så 2'er det der, eller? Jamen, jeg er ikke så kredsen, så. Wow. Jamen, jeg tror, jeg er på en solid 6'er, fordi det er jo lækkert nok slik, men jeg bryder mig ikke om muligheden for, at jeg kan knække tænderne på det. Okay. Men du er alligevel lidt over middel på den. Lidt game på at knække tænderne. Okay, fair enough. Jeg vil hellere have den, end jeg vil ikke have noget slik. Okay. Jeg må sige lidt om. Nej, en julesok med diverse slik i. Skal vi lægge de her ting væk? Ja, det kan vi godt. Den klarer Daniel. Læg dem her. Den klarer Daniel.
Fedt, mand. Skal vi præsentere noget af det, vi har på bordet? Fordi vi har jo en indgørning. Ja. Vi har to julelys. Ja. Vi har en sølv-el. Ja, sølvtræer. Sølvtræer. Og hvis du lige... Og servietter. Hvis du griser lidt, så er der sådan... Det er jo test, jeg kom på noget elgeværk. Mm. En gedebuk. Og så har vi julekatten. Ja. Julesimba! Julekatten. Okay. Ja. Der blev sagt nej til julesimba. Pæde. Traditionelt simba bliver det. Pæde. Okay, lad os åbne den her. Simba, er klar til at se, hvad det er for? Ja, okay. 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 Okay, hvad kan du bedst lide af sådan noget der? Den kan du godt smage væk, jo. Ja, lad os gøre det. Ja. Så den her, det er okay sådan noget, men jeg vil aldrig købe selv. Nej. Den her, det bringer minder tilbage til Halloween-videoen, den der. Den her tror jeg helt vildt lækkert. Ja, men det er magevarm, så den er formentlig bedre. Den tror jeg bliver god, den her. Og et kryb, vi har haft noget. Jeg tager nu af de her i stedet bare, det ser godt ud, det her. Prøv lige her. Den er helt vildt god, den her. Den er sådan sur. Ja. Den kan vise i tomme emballage. Magevarm, sur, slik. Helt almindelig skumfidus her. Slikkepind. Slikkepind, not too much. Den er god. Det må gælde aldrig galt i byen med Haribo. Næste. Nej. Vi skal hvad for den værd? Point. Vi må vurdere det sådan samlet, jo. Mm. Vi får lidt af hvert, noget godt, noget knap så interessant. Ja. Jeg vil give den her en 6'er. Ja, så er jeg en 7'er. En 7'er? Ja. Okay. En 7'er. Den er bedre, den er dumme slikkepind. Okay. Okay. Ja, ja. Du valgte den, så vælger jeg nok her. Næste. Slik. Marabu. Oreo snibolde. Marabu balls. Ja. De ser mega fancy. Prøv lige at pakke den op derinde. Det prøver jeg lige. Ej. Er der en ske med? Ej, den bliver klapt det her. Der er to skeer med. Det var godt. Det var godt, der var to med. Hvad er det, du har købt, mand? Det ved jeg da ikke. Der står Marabu og Oreo. Stadig. Okay. Det er meget fancy, den her. Ja. Så det man, men må lige. Og så kan man tage. Allerede. Meget pænt, må jeg sige. Så er der bare Oreo-creme inde i. Har du noget til mig? Skal du have lidt der? Det er mest godt mærke, det er jul, ikke også? Den er meget lækker, den her. Ja, det er lidt god. Men det er underligt slik sådan. Det er det. Det her med skeen, det er bare et gimmick. Slik, man skal spise med en ske, det er underligt. Er det for, at jeg giver 30 kroner ekstra for den her, at der er en ske med? Det er mere fancy. 30 kroner ekstra? Hvor meget den koster, mand? Ved jeg. Ved du overhovedet, hvad det koster? Nej. På bløden. Skal ikke spise op? Hvad? Har du også købt noget juledrikke? Nej, men jeg vil lige tage en. På et tidspunkt, så finder vi noget at drikke. Pepsi Max. Hashtag ingen reklame for Pepsi Max. Jeg ringer bare Pepsi. Okay. Næste slik. Så klap. Vi kan slet ikke den der point. Nej, vi skal lige give den anden point. En 7. Ja. Altså, den var lækker, men den bruger man ikke om, man skal spise med en ske. Nej, jeg vil også sige, at skeen, det tæller ned. At jeg er enig, jeg vil også give 7, fordi den kan ikke være på niveau med sådan en. Nej. Okay. Hvad var det nu, du gav 2? Det var det der... Bolsjet? Ja. Jeg vil med et det bræk, to det der bolsje, som man egentlig meget godt kunne lide. Det var ikke smagen, var ikke dårligt. Det her, det brændte mandler, ikke også? Jo, det er jo en klassiker. Ja, jeg har aldrig rigtig... Altså, det er dem, de står og laver inde på strøget og sådan noget. Ja. Ja, jeg har aldrig rigtig været fan. Nej, altså, nu prøver jeg ikke. Hvad er det der udenpå? Bræk. Nej, det er det ikke. Hvor man ikke nogen, jeg kender os. Altså, når de er varme, så er det selvfølgelig bedre. Ja, det lugter helt vildt godt, når det er varmt. Det gør det. Altså, lugten, den er faktisk tit meget mere indbydende end selv slikket. Så kalder man det duften, tror jeg. Ja. Stanken er helt vildt god, faktisk. Mega god stank. Det stinker helt vildt godt, det her. Okay. Så skal vi give den karakter også, eller? Ja. Jeg er nok. Der er nok nede på en 3'er. 4 måske. Ja. Stor 3'er. Du forstår 3'er mig. Ja. Jeg vil nok give den en 4. Ja. Ja. Okay. Det er dig, der valgte dem her. Jeg vil se, hvad vi har tilbage her. Jeg næste. Simba, slap af, mand. Den her, den bliver god. Så vil man gerne snu til den. Hvad er det? Ikke? Den hed... Jeg købte den, fordi den hed en kebab.
Det er, er det ikke til katte, det der? Der er et billede af kat på. Jamen, den er stor. Den er håndlavet i EU, så den er selvfølgelig også. Håndlavet? Jeg er ikke sikker på, at jeg vil spise slik, der er håndlavet. Ja, jo. Har de vaske hænder? Hvorfor er der et billede af en kat på? Men det er fordi, så tænker man, åh, der er en sød kat. Og så tænker man ikke over, at den koster 300 kroner. Jeg vil tro, at det der var til katte. Det er det ikke. Den er stor. Okay, lad os prøve at se, om Simpe vil spise den. Sådan der. Whee! Fedt, mand. Og så er det bare noget med, at du spiser en anden, og jeg spiser en anden. Er du sikker? Du får mig ikke til at spise et eller andet til katten, gør du? Nej! Simpe, vil du synes, det her var det bedste i hele verden? Det ville han jo gøre, hvis det var til kat. Hvis det var til kat, så ville han være all over this. Men det... Det er han ikke rigtigt. Ej! Hvad? Ej, øv! Det smager æble! Øv! Det er sådan helt... Det er klamt, det der. Må ikke man nyde? Lige så dårligt, tænker jeg. Okay, se Simba. Han er jo ikke nu. Det der, det er til katte. Det er det altså ikke. Det er ulækkert, det der. Jo. Jeg vil stadig sige... hvor vil jeg placere den her? Jeg tror, jeg vil give den en toer. Det er en etter, det der. Jeg giver den en toer, fordi jeg synes, den er sådan... Det er det bare ikke. At jeg kunne sagtens spise det, det er slet ikke det. Jeg kunne også sagtens spise bøjserne. Jeg synes ikke, det smager dårligt. Toer. Sidste slik! Okay. Der er kun en tilbage. Jo. Ej, juleskum! Det kom Kings yndlings! Hvad hedder den, ikke? Kan du selv åbne den, tror jeg? Wow. Okay, de ser faktisk meget ud. Sådan så. Sådan så. Okay, så gælder det om at spise flest på kortest mulig tid. What? Det var den klar på. Okay, okay. Så har man lige en smager. Mmm. Mm. Er det en af dem, der bliver bedre, hvis den lige bliver ristet lidt? Det kunne godt være, faktisk. Jeg vil også. Den skal det. Er det meningen? Ja, okay, du har måske givet den lidt for meget. Har jeg givet den for meget? Den skal være sådan gyldenbrun. Det var den også lige. Din, den er sådan... Den lugter brændt. Jeg prøver lige den anden. Jeg prøver lige den anden ende. Nej, ja. Det vil jeg ikke. Du ser da ikke helt sådan... Var den god? Nej, det er ikke en af de skumfiduser, der gør sig godt, når man varmer. Okay. Den er også bare helt ødelagt, den her. Ja. Den bliver... klart. Det bliver ikke noget af. Jeg ved ikke, det var nok ikke noget, som jeg ville sådan gå og hungre efter på nogen måde. Det smager fint. Ja, jo. Jeg vil nok give den 2. Jeg tror, jeg er på en 3'er. Nej, man er generøs, hva'? Er der flere af de der julekugler? Det er jo dig, der tog dem. Du har puttet dem i lommen. Ja. Klar 10'er. Har du givet noget 10 i dag? Nej. Vil du ændre din holdning til de der julekugler, så? Men altså, den er jo allerede nummer 1 på min liste, kan man sige. Så burde det være en 10'er. Giv den nu bare 10. Okay. Du ved, du kan lide den. Den får 10. Vi siger det kor. Så klar. 1, 2, 3. Den får 10. 1, 2, 3. Den får 10. Den får 10. Den får 10. Ja. Sådan, vi gjorde det. Wow. Det var virkelig godt, det der. Okay. Det er det, man. Okay. Men, nu har vi jo undersøgt, hvordan smæk slag. Slik smager. Smæk, det er et nyt ord. Smæk smager. Ja. Vil du sige, at næste uge, i min video, der skal vi lave vores eget slik. Og hvad skal vi lave for noget slik der? Det vil jeg ikke afsløre. Nå, okay. Det vil jeg ikke afsløre. Vi skal lave vores slik. Vi skal lave vores slik. Jeg glæder mig helt meget. Næste video, den bliver over på dagens kanal, og der kommer vi til at lave vores eget juleslik. Nu har vi prøvet, hvad butikkerne kan diske op med at byde på, men hvad kan vi selv lave for ting, vi har købt i butikkerne? Det er det. Altså, næste spørgsmål. Så vi håber, I kunne lide den video. Hvis I kunne lide den, så tryk på like-knappen, smid en kommentar ned og fortæl os, hvad I synes. Og så håber vi begge to helt meget, vi ses over på dagens video i næste uge. Hej. Og det varmt, mand.